Formålet med forsøget er at påvise, hvilke faktorer, biotiske såvel som abiotiske, der spiller ind for at danne fotosyntese og respiration. Vi bruger den deduktive metode til forsøgene, hvor vi ændrer en af faktorerne ad gangen for at påvise, hvilke af dem, der gør udfaldet. Og ud fra vores viden om formerne til henholdsvis fotosyntese og respiration, har vi så designet de her forsøg, som så skal vise præcis, hvilke ting, der skal indgå for at danne henholdsvis fotosyntese og respiration. Vi har lavet 8 forsøg, og derfor brugt 8 reagensglas, hvor halvdelen af dem har været fyldt med vandpest, planten der, og den anden halvdel har været uden, for at bevise, at det er planten, der afgør, om der kan dannes de her processer. Derudover har halvdelen af dem været dækket til med sølvpapir for at skabe lys og mørke, og den sidste faktor, der er spillet ind, har været vores pH-indikator BTB, som enten har været, den ene halvdel har været med gul indikator, og den anden halvdel har været med blå. Og med gul indikator, BTB-indikator, der betyder det, at der er CO2 til stede, og med blå betyder det så, at der ikke er CO2 til stede. Vores overordnede hypotese bliver så, at vi antager, at der først og fremmest skal være en plante til stede i begge processer, for at begge processer skal ske. Derudover antager vi, at der ved fotosyntese skal være kuldioxid, vand og sollys til stede, mens der ved respiration skal være glukose og ilt til stede. Nu har vi nogle diskussionsspørgsmål, der skal besvares, og det første det er, hvad der sker, når vi puster med et sugerør ned i en blå BTB-opløsning. Vi tilfører noget CO2 til opløsningen, og den bliver dermed gul, hvilket må sige om opløsningen, at den er i stand til at optage den ilt, vi puster ned. Det andet spørgsmål det er, hvorfor danner planten respiration, og hvornår gør den det. Og respiration det sker i mitokondrierne, og det gør man for at danne energi til cellerne. Det sker om natten, da respirationen ikke har brug for lys til at dannes, og det kan man ikke med fotosyntesen have brug for lys. Og det næste spørgsmål det er så, hvad der skal til for at danne fotosyntese, hvilket blandt andet er sollys, men derudover kuldioxid og vand, hvilket er det respirationsprocessen danner. 5 ud af 8 af vores forsøg de var vellykkede. 2 af dem der var resultaterne ikke som forventet, hvilket var de her 2. I det første der vil vi påvise, at det er planten, der laver fotosyntese i mørke. Og derfor så valgte vi, at der ikke skulle være nogen plante i, og vi tildækkede det med sølvpapir, så vi dannede det her mørke. Derudover havde vi en gul BTB-opløsning, da vi antager, at der skal være CO2 til stede, for at en plante den kan danne fotosyntese. Vi forventede, at BTB-opløsningen ville forblive gul, da vi ville afkræfte, at det var muligt at lave fotosyntese i mørke og uden en plante. Men den blev godt nok imidlertid blå. Da vi ved, at det ikke kan ske, så tænker vi, at det har noget at gøre med, at forskellen på de 2 BTB-opløsninger var minimal, så at det kan høre ind under fejlkilden forkert iagttagelse. Vores andet forsøg der skulle påvise, at planten ikke kan danne fotosyntese uden CO2 til stede, men at det derimod kan danne respiration. Derfor havde vi en plante i vores reagensglas, og vi tildækkede det ikke, da det er en af de faktorer, der skal til for, at det kan danne fotosyntese. Men derudover så havde vi en BTB-opløsning, der var blå, og der var derfor ikke noget CO2 til stede, og vi forventede dermed, at den blev gul, da respirationen danner kuldioxid. Den blev midlertidigt blå, hvilket til dels kan skyldes, at der ikke var nok tid til forsøget, og derudover kan det ligesom et andet forsøg også have noget at gøre med, at det var en forkert iagttagelse. Det sidste forsøg, der ikke var helt vellykket, det var vores forsøg A, da vi havde svært ved at aflæse, om det var korrekt til sidst, og derfor har vi også skrevet, at vores observerede slutfarve den er midt imellem. Vi ville påvise, at der kan laves fotosyntese i mørke, og det var så noget, vi sådan set ville afkræfte. Derfor havde vi puttet en plante i vores reagensglas, og vi havde tildækket det med sølvpapir. Og så havde vi haft en BTB-opløsning, der var gul, så der var CO2 til stede, hvilket er en af de faktorer, der spiller ind for, at en plante kan danne fotosyntese. Vi forventede, at slutfarven ville være gul, men da vi ikke rigtig kunne aflæse det, så er det svært at sige, om det var korrekt. En fejlkilde i det her forsøg, det kan være, at forsøget simpelthen ikke har haft tid nok til, at man kunne aflæse det, og at igen, som før, at det er svært at afgøre, om den er gul eller blå. Her har vi også skrevet nogle fejlkilder til forsøget. Det er for lidt tid til forsøget, forkert iagttagelse, at mængden af BTB er for lille i opløsningen, at glasene ikke er ordentligt tildækket med sølvpapir, så der dermed kommer lys ind,
Og den sidste er, at luftboblen op i reagensglasset er for stor, og der dermed kommer luft ned i opløsningen. Dermed kan vi så med de her forsøg konkludere, at det kræver, at man laver forsøgene meget præcist, for at man kan påvise, hvilke faktorer, der spiller ind på de to processer. Imidlertid der kan vi dog konkludere, at det er de abiotiske faktorer som vand, kuldioxid og sollys, der skal til for, at en plante kan danne fotosyntese, mens det er glukose og ilt, der skal til for, at planten kan danne respiration.